Vi lige sat os ud i bilen. Vi er på vej over til sidste take, formentligt. Og det vil sige, at vi skal over i hans kammerats kolonihavehus. Så vi kører derover, så ser vi lige, hvordan det tager sig ud. Vi skal have lavet den sidste rapscene og det sidste take. Sidste optagelse i dag. Og så må vi se, om det bliver for stivt tages resten af dagen. Jeg tror, der er en, der vil have, vi skal køre. Men vi vil gerne... der er nogen, der vil have vores plads. Vi er kommet ned i kolonihaven, og vi har været godt i gang hernede. Og de har fået ryddet lidt op og fået gjort noget og scenesat, så det så lidt pænere ud, når vi sådan rendte rundt og lavede de her optagelser her. Så vi får ryddet op på verandaen, og vi får ryddet op ned igennem havegangen, og vi får ryddet op ned bagved og sådan noget der. Det er faktisk rimelig god stil, det. Jeppe! Og stop. Værsgo. Jo, pips! Yeah. Så tror jeg faktisk næsten, den er rappet, den her. For det her, det var det sidste skud, vi skulle have. Nå, som Brian han sagde, så er vi faktisk vi er ved at være færdige med at opsætte musikvideoen, faktisk. Så lige nu, det bliver... Eller ikke lige nu. Vi skal bare lige have filmet nogle enkelte små ting. Sorry. Og så bagefter, så tror jeg bare, at den stopper at hygge resten af tiden. Men mindre vi finder på mere, det ved vi ikke. Nå, nej, men det er bare mere, fordi det er interessant. Ja, igen, heller for meget end for lidt, som du siger. Min hat, den er på skrå lige nu, den er ved at falde af. Vi er færdige. Vi har faktisk skudt. Og så rapper han helt vildt, og han kan faktisk også rappe ud over det, ikke også? Anden form for rap. Og det har han gjort, og det er gået godt. Der er kommet gode skud i kassen. Der er noget dejligt noget at lege med, når han skal ind og redigere. Det bliver så fedt, og jeg glæder mig til at se udkommet alt det her. For det har taget tid, men det har været tiden værd, det er jeg sikker på. Det er jeg sikker på, og jeg er virkelig taknemmelig for, at Brian han gider at bruge sin dyrebare tid for at køre fra Nordjylland og hernede til for at filme noget og se, om vi kan få noget at lave projekt sammen osv. Og uden at spoil for meget, så har vi snakket om en anden musikvideo, men det finder I ud af på et tidspunkt. Det skal nok blive godt i hvert fald. Ja, det er altid godt med en spoiler, ikke også? Yeah. Ja, du har ja, der har jo været glemt at sige tak for lån af kolonihaven der. Men, ja, men tak for lånet. Tak for lånet. Ja, hvor bor jeg henne? West Coast, Mid Coast, det må være Mid Coast, og det er der ikke noget, der hedder. Er du med? Ja. Ja, åbenbart, der ligger en tegning foran. Det var 65. 65? Ja, hvor? 65 eller derovre? Det gik ikke. Han kiggede ikke. Nu har vi lavet et rap. Jeg går lige forbi. Yes. Og det er simpelthen så godt. Vi har det, der hedder færdig med musikvideoen. Nu skal der sådan set bare hjem og bearbejde, så se, hvad fanden man kan få ud af det. Nej, nu skal der hygges. Ja, altså... Nu skal der hygges her på bordet, ikke også? Men udover det, så skal vi hjem på et eller andet tidspunkt, så skal vi til at sidde og kigge igennem, hvad vi har fået optaget. Det bliver eddersprudt med spændende. Også bare det, altså, ikke, fordi selvfølgelig kan vi bruge det, vi har fået lavet, men hvordan vi får det brugt, det er det, jeg er spændt på. Rigtig spændt på. Fordi en ting er, at man ved, at man, det er godt, det der blev lavet, men hvordan det er blevet lavet, og hvad det kan bruges til, og hvordan det hænger sammen og sådan noget. Uha, det bliver spændende. Så jeg er bare godt tilfreds, taknemmelig for, at jeg har fået lov til at deltage i det her projekt, og at jeg har fået lov til at være en del af det. Så Kevin Pedersen og Brian tror faktisk bare, vi vil sætte os til at hygge os helt vildt, og så bare slappe af, og så kigger vi på redigeringen en gang i morgen, tror jeg. Og så tager vi os bare en hyggestund her. Yeah, så vi hygger alle sammen. Jebber. Det skal nok blive godt, det her.
Og en af dem, han daffede ud, ligesom jeg kom ind i havegangen, så det nåede lige akkurat at sige farvel til ham. Så det er tosset fint. Så er der dem hygge. Han har været med på start. Han har stadig... Nej, jeg ved ikke, om han har solgt dem. Vi ser jer småhygge og får noget alkohol, og det er bare rigtigt det godt. Vi skal snart have noget spist. Der er en, der skal se noget fodbold her kl. 21. Jeg hører åbenbart, at Danmark spiller igen. Nu går jeg ikke op i fodbold, så det er mig lige møg. Så mig og Kenneth, Kevin, mig og Kenneth, hold kæft, det er jo sjovt, han skal hedde Kevin. Kenneth, Kevin, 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 Kevin. Kevin og mig går op og bestiller en pizza, og så tror jeg simpelthen, vi går hjem og får den at spise, og så redigerer vi, eller så ser vi noget film eller et eller andet, der slapper helt ud af. Fordi nu er vi endelig færdige, og det er så lækkert at have ro på, i stedet for at skal fokusere på, hvad mangler vi, hvad har vi, hvad skal vi have gang i, og hvad skal vi ikke have gang i. Så det er tosset godt, det er det, vi gør. Det bliver tosset godt, og det gør vi. Og det bliver bare tosset godt, og det gør vi. Og så har jeg gentaget mig selv 6 gange, eller sådan noget. Okay. Det er sådan, at mig og Brian, vi går hen og får en over A. Det bliver fast food igen. Vi er blevet alt for sent til, at vi gider begynde at lave noget mad igen. Du skal bare have de to kasser der med. Fucking hyggeligt at møde dig med. Lige meget. Lige meget. Jeg tror godt, at vi kan tage en kammerat, ikke? Kan vi ikke det? Det går sgu nok. Ja, tak for det. Selv tak. Så er vi færdige hernede i kolonihaven. Vi har faktisk lige lukket og tømt flasker og smidt pant ud og smidt dåser væk og alt muligt. Så vi er dem, der er på vej over for at få noget at spise. Pizzeriet, her kommer vi. Men i hvert fald, det står på hygge nu, og så som vi har spist, eller mens vi i hvert fald lige spiser, så vil vi... Kevin han laver lige et snit derovre til sig selv. Vi sidder ude foran pizzeriet og venter på 2x48. Det er Meat Lovers. Fantastisk godt. Deep pan oven i købet, de smager faktisk godt. Så det er bare tosset godt. Jeg bestiller altid lige en med ekstra ost. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan godt lige have det der ekstra ost ovenpå. Så det er det, jeg får i dag. Det glæder jeg mig meget til. Ah, men selvfølgelig, så gjorde jeg det igen, ikke også? Kommer hjem, og jeg havde faktisk sat kameraet på bordet, fordi jeg tænkte, det vil bare blive så godt, så kan jeg lige filme det der. Så åbnede jeg kassen, og så fik jeg øje på mad, og så sagde det bare... Og så glemte jeg alt om at optage, jeg glemte alt om kameraet, jeg glemte alt om det der med lige... Og flaske en pizza lige i facen på jer. Så ved I hvad, nu sidder jeg ikke og bliver sulten. Jeg tænker faktisk, det er meget positivt, at jeg lige skåner for det. Det har jeg besluttet mig for. Vi overfører filer. Det går super godt. Dobbadabadab. Sådan der ser det ud. Det er så lækker. Og så går jeg ind til Kevin lige om lidt. Og så sætter vi os til at sidde og redigere og kigge på, hvad der er kommet ind og sådan noget der. Og hvem kan bruge, hvad vi kan bruge og sådan noget. Det bliver så godt. Så det er ved aften. Den kommer til at gå med i dag. Ja, 10-2. Og det er onsdag aften. Skråstrej torsdag morgen. Jeg tror, han er glad for det, vi har fået lavet til ham. Ja, det er så. Ja. Er du glad for det, det ser ud til, at kan blive til? Det er jo kun positivt, så er vores mission faktisk næsten fuldendt. Nu mangler han bare at redigere det helt færdigt, og vi er halvvejs i nummeret. Så det er spændende at se, hvordan det kommer til at tage sig ud. Vi har allerede set første halvdel, det har han været så sød at redigere ud, og så rendere ud, så vi lige kunne se, hvordan det tog sig ud. Og det ser faktisk rigtig, rigtig godt ud. Ingen tvivl. Det ser rigtig godt ud. Det ser vi ud til at være mega glade for. Så samarbejdet, det har faktisk kørt helt ligesom det skulle. For resultatet, når det er godt, og personen kan lide det bagved, er det ham, der faktisk står for det, så det er kun lige, som det skal være. Vi har fået øjen her lige omkring 11-tiden, eller noget i den dur, og så rykker vi ind på pinden igen og fik kigget lidt nærmere på videoen, og den er faktisk ved at være rigtig, rigtig godt med. Der er ikke så langt til slutningen, så jeg tror faktisk, det tegner godt. Så det er ikke en, der kommer til at tage et halvt år om at producere. Nope. Så det er faktisk rigtig godt. Så den kommer jo snart ud, så tænker jeg. Eller har du en dato eller noget, du sådan... Nej. Ingen dato, folkene, så ved det. Men vi er tilbage på pinden og kigger lidt nærmere på redigeringen.
Prøv at se. Nej, det er på ingen kvalitet. Det er fordi, han har klippet sådan en masse små stykker, så der har bare været klippearbejde, så det sparker. Der har bare været meget klippearbejde, så det sparker mås helt vildt, mand. Men det ser rigtig, rigtig godt ud. Det er et fedt resultat. Det er det. 100! 100! Du har smittet mig. Din lømmel. Bang! Klokken er 13.05, og han er færdig med sin video. Yay! Yay! Så er der jo så det gyldne tryk, vi skal have i gang i. Og hvad er det? Vi gemmer lige først, tænker jeg. Ja, vi gemmer lige først. Så make movie. Og så kalder vi den... Taber i... Meier. MP4. Boom. Bum, mand. Så er den i gang med at rendere, så skal du dele den i en bakkelade, til den kommer ud. Og jeg håber på, at jeg kan få lov til at enten linke den til min kanal, eller også så smide den op på min kanal også, og så lave stor reklame for Kevin. Men ellers så kommer den til at ligge på Kevins kanal, det er i hvert fald helt 100, og så kan jeg smide linken ned i min beskrivelse. Det har været skægt, det har været sjovt, det har været underholdende, det har været fedt at være med i et projekt, som det her, det har jeg aldrig prøvet før, så det var mega fedt. Det er faktisk næsten ærgerligt, det er allerede slut, altså, det har virkelig været sjovt at lave. Sådan er det altid. Ja. Der er altid en ende, og det bliver altid sørgeligt. Men det har været mega fedt at være med, det har været mega fedt at prøve. Så jeg sidder godt nok lige her i underdrengen, men jeg skal have et bad, og så skal han have tøj på, og så tænker jeg, at jeg kører på et eller andet tidspunkt. Men vi skal lige se den igennem, når vi sådan har trykket på det der fine rind der, den er kun på 8%. Sådan. Sådan simpelthen renderet, og den er klar til at komme ud til jer, og det har været fedt. Det har været rigtig, rigtig fedt at være med, og det er blevet et rigtig godt resultat. Klippet til klokken 4 i nat, og så stod vi op igen her omkring 10-11-tiden og fortsat, og så færdig nu her 13-19, så det er jo helt fantastisk. Og alt er i hus, så det er ligesom det skal være. Ingen tvivl. Det er sgu blive godt, det her. Han virker til at være godt tilfreds med sit resultat af det hele, så det er jo ligesom det skal være for at sige, hvordan det er. Jamen ved I hvad, så vil jeg sådan set overveje det der bad der, når jeg lige har set den her musikvideo færdig. Så jeg vil lige smide jer til side, og så vil jeg sætte den færdig og gå i bad. Så er videoen renderet, og det er sådan set slut herfra. Kevin han har sagt, at han gerne vil hjælpe mig ned med pakkenelliker til min køretøj, så det er det, vi gør nu. Vi ses nede i bilen. Så siger vi lige ordentlig afsked dernede nemlig. Kan du have det godt, og tak for den gang. I lige måde, du må komme godt hjem igen. I lige måde. Hold dig munden der. Ja, moin. Moin. Så kører vi hernede fra Tønder. Jeg skal lige huske, at vi skal finde nøglen også. Ellers så kommer vi ikke så langt. Er stedet, vi kører mod Nordjylland. Jeg tror lige, vi skal rulle vinduet ned, for der er bare varmt herinde. Sådan der. Sådan, jeg er lige kommet hjem fra Kevin her. Og jeg har lige tømt bilen. Så kommer jeg jo hjem der og finder så ud af, at den tid, det taget mig om at køre, der han faktisk nået at lægge videoen op. Så den kom jeg lige hjem til at kunne høre. Det synes jeg var helt fantastisk. Så skal den jo straks spredes ud. Så det var det første, jeg gjorde, der landet. Skulle jeg lige sikre mig, at vi fik den ud til folk. Så jeg har også været med til at sprede budskabet og ordet. Det er jeg lidt glad for. Nu når jeg har været med til at lægge kræfter i den her tid og sådan noget. Og jeg synes, det er blevet et sindssygt godt resultat. Så props til dig, Kevin. Og tusind tak for et godt samarbejde. Mit navn, det var Brian. Kan I holde den flyvende? Tusind tak, fordi I kiggede med. Det var rart. Forresten, møgen. Det er altså altid brugt.
faktisk før jeg flyttede op til Nordjylland. Bare lige sådan, så vi er det på det rene. Bare fordi jeg var i Sønderjylland, så havde jeg ikke smittet så meget. Men lidt har det selvfølgelig. Moin!